Hej og velkommen til endnu en modding video. I dag der er det en traktor vi skal kigge på, som I kan se på skærmen. Det er en John Deere 7810, som jeg har været i gang med at lave. Den er nummer to i rækken med at jeg har fået den skilt ad og kan bygge det op som jeg vil. Der er prisen er blevet reduceret en smule. Det er det første jeg har lavet ved den. Så hopper vi ind i den her, og så står den jo fuldstændig standard. Så er det jo, hvad hedder det, alle dækkonfigurationerne, der er der lavet nogle ekstra brede, som I kan se der. Det var Continental. Og jeg har rettet, vi tager lige trælleborden her, og så ind. Der har vi så de ekstra brede, og så har vi de tynde. Jeg har rettet hjulnavne her i forhold til standardmoddet, hvor den skubber dem her op og ned. Det ser forfærdeligt ud. Der er et kæmpe mellemrum herovre ind til det dækket her. Det har jeg også rettet på i forhold til Giants' model. Og herom der har jeg sat akslerne i midten. De kan så ikke komme helt ud. Men hvis man går ind og kigger i standarden, så det kan vi sgu lige prøve, den var der. Og så tager vi og narrow wheels. Der. Så kan I se det her. Kæmpe mellemrum. Det er ligesom om, at den her er skudt nedad. hvis man skifter rundt i dækkene, så kan man se det. Eller i fabrikaterne her, så kan man se, at den derinde den bevæger sig. Og rykker længere, længere, længere ned, synes jeg. Den der er det jo helt galt. Så det synes jeg ser forfærdeligt ud, men at Giants de ikke, men det Giants de har opnået ved det er at traktoren den står fuldstændig på samme punkt hele tiden, og jamen ja. Og så har vi her, kan I se typisk at de stikker op over, og så det har jeg trukket ned, så det passer nok om det, men jeg har rettet på rigtig meget af det der. Trællebord, der var også nogle brede dæk, og det er der så også her i Michelin, selvfølgelig. Nogle ordentlige brede sutter. Mitas. Ekstra bred. Og vi skal den vej der, BKT. Der var der. Og Vreiderstein. Min egen favorit, faktisk. Jeg synes, de er mega fede, de dæk her. De står godt til traktoren, synes jeg. Og så er der Nokian. Også bred, standard og bred, kommunal, bred, og så er vi tilbage til Continental. Men det tager nok lige dem her, når vi skal ind og ud og køre i den. Så er der jo udstødningen her, eller piven, som man vil. Der er standard med varmerør på. Så er der sådan en her med nogle svejsninger på, som der var en, der sendte til mig. Og så er der i krom selvfølgelig. Så er der et andet her, også i krom. Det kan jeg så, det synes jeg altså. Det er det, der passer bedst til traktoren, synes jeg. Men I får valgmuligheden selv at vælge, hvorfor noget det skal være. Og så er der så også, kan I se, der er ikke nogen rotorblink på. Der er heller ikke de der arme til rotorblinksholderne, de er også væk. Og skulle I nu gå hen og opdage, at der var en fejl i moddet her på en eller anden måde. Det kan selvfølgelig godt være, det er noget, jeg ikke har lavet. Det kan lige så godt være, det er Giants. Men opdager I et eller andet, så vil jeg sød og skrive til mig, hvad det er. Det kan selvfølgelig være noget, jeg ikke har set. Og det vil jeg selvfølgelig gerne prøve ret, hvis det er. Men rotorblink. Ingen rotorblink. Almindelige rotorblink med arm foran. De sad ikke bag i, det har jeg lige glemt. Rotorblink bag i, hvis man hellere vil have det. Eller hvis man går helt amok, vil have fire stykker på. Og sidst, blitzblink. Så er to foran, to på siden og to bagpå. Så har jeg så også lige rettet de her nummerpladebelysningslamper. De sad også lidt skørt på originalen. Nu vil jeg ikke gå tilbage og vise jer det, men de sad i hvert fald ikke rigtigt. Dem har jeg også rettet. Så det ser fint ud. Så er der arbejdslys. Almindeligt arbejdslys. Nogle heller luminatorlygter. Og nu lægger jeg mærke til, at der står
Der står Worklights F, og det er dem, som tænder ligesom Giants. Altså, når man trykker tre gange, så tænder de der som arbejdslys foran til. Og så er der lavet en ekstra konfiguration her, som, hvor lamperne heroppe, de tænder på Ctrl F i stedet for. Altså på det lange lys. Hvis det er det, man ønsker. Jeg skifter tilbage til min foretrukne. I kan vælge jeres. Så er der selvfølgelig også glas. Almindelig glas. Så vinduerne. Lille smule mørkere glas. Og meget mørkt glas. Og det er selvfølgelig, når du sidder inde i traktoren, så er det lyst at kigge ud stadigvæk. Så er der selvfølgelig frontruller-konfiguration på. Det har jeg ikke været inde og ændre noget i. Overhovedet. Sæt frontruller på, hvis I har lyst. Der er de to forskellige der. Så er der selvfølgelig motoren. Og der er en ekstra turbo-konfiguration med 100 ekstra heste. Og lyden, den har jeg ikke gjort noget ved i den her traktor, fordi den er faktisk mega fed i forvejen, synes jeg. Så den vil jeg ikke begynde at lave om på. Og nummerpladen kan man selvfølgelig også sætte på stadigvæk. Og det passer også, selvom man har rørt på eller ikke har rørt på. Altså, der flytter nummerpladen selvfølgelig med det her rør. Det er sådan så vidt, hvad man kan konfigurere i den her traktor. Så den prøver vi lige at købe. Det kan jeg så ikke. Jeg skal lige tilføje nogle penge, kan jeg se. Sådan der, så har vi lidt lege med. Vi køber den her. Og så køber jeg så også lige en plov. Eller skal vi købe en plov, eller skal vi købe en harve? Vi kan også tage en harve, hvis vi kan få en der. Som, den har jo 275 heste. Så kan vi så lige prøve at se i Cultivators Disc Harrows, om vi kan finde en. 390, 180, det var ikke i sagen. Så tager vi den der op. Hvad har vi her? 225, 300 og... Der er en, der er 250. Den prøver vi simpelthen lige at tage. Og køber. Sådan der. Og så skal vi lige op til shoppen. Og jeg hopper lige ind i den der. Så kører jeg lige frem en gang, så I lige kan se den. Den ser sådan ud. Og stille og roligt kan vi kigge her. Jeg synes, den er sgu fræk. Det synes jeg, helt bestemt. Nå, vi hopper lige ind i den en gang. Fordi der er selvfølgelig sat en PS Max i os, der og der. Og så er det sådan set ikke rigtig lavet andet mere, så er der lige lidt reklame op i bagspejlet op, men det er også det. Andet har jeg sådan set ikke rigtig lavet ved den herinde, andet fuldstændig standard, så. Ja. Vi hopper ud igen. Og så prøver vi lige at køre tilbage til vores lille gård der, og så skal vi prøve at se, hvordan den haver med det her. Vi skal selvfølgelig også lige prøve at tænde lyset. Og der. Og så er det selvfølgelig også lige vores blitzblink. Det var ikke, det var den der. Det er faktisk fra den lyspak. Der har lagt på Discorden. Nu skal jeg lige se, vi skal derhen. Vi skal ud herfra. Vi sætter den lige i gear en gang, og så kører vi. Vi slukker lige for det der igen. Sådan der. Og der er så lige lidt mørkere røg på den her. Den ryger lidt. Det er også en gammel traktor, så den må godt ryge lidt jo. Og så kan den så også lige køre 53, hvor den originale den kan køre 43, tror jeg det er. Så der er den også lige blevet pumpet lidt. Men som sagt, hvis I opdager, at skulle gå hen og opdage et eller andet, så sig endelig til. Skriv til mig. Det vil jeg være mega glad for.
prøver vi lige at smide den ned her og se, hvad der sker ved det. Lad os se en gang. Det er X. Og V. Nej, det er ikke V. Det er V. Så prøver vi lige at sætte den i gang en gang. Og se, hvordan den kan trække med den. Jeg kan have den fint trække afsted, men jeg kan se 15 km i timen nu. Det er sådan set det, hvad den her den kan. Nu slænger jeg en lille smule, fordi mit rat det er ikke lige sat rigtigt op til at lave video lige nu. Men den høvler fint derudad. Sådan der. Ned igen. Så det er en lille fin traktor, synes jeg i hvert fald. Jeg håber, I tager imod den. Der i den her, eller under den her video ned i beskrivelsen, der kommer der selvfølgelig et link. Så I kan downloade den, og på et senere tidspunkt kommer den selvfølgelig også ind og ligge ind på Discorden direkte til download. Men jeg tænkte, vi skal have en lille video, så I kan se, hvad det er for noget. Og så kan I selvfølgelig også lige smide et like, hvis det er, I mener, der skal komme noget mere af sådan noget som det her. I den dur her, ikke nødvendigvis John Deere, men traktor med noget gejl og noget gøjl på og så videre. Om det er noget, I kan bruge, så smid et like på videoen her, det vil jeg blive sindssygt glad for. Det viser bare, at det vil I rigtig gerne. Så her til sidst, der er der selvfølgelig lige en lille bonus, faktisk, til dem, som har hængt på. Der er en ekstra traktor, faktisk. Jeg har konverteret en af dem, som jeg har lavet til 19, en 8R med, ikke det er helt vildt, men der er lidt ekstra krom på her, der er det så sat ud over. Der er nogle lygter på, jeg har ikke fjernet noget, lavet noget om, det var bare en, jeg lavede til 19'eren, og så tænker jeg, den skal jeg prøve, så jeg kan konvertere, og det lykkes. Så og der er også nogle brede sutter her, nogle Michelin, nogle enormt brede sutter på. Og så almindelige white tires selvfølgelig, og så i Trelleborg. Der er bare standarddækkene, og så er der lige lavet en Goodyear-konfiguration her også. Standard og med vægte i. Og igen. Med vægt og rigtig brede dæk, faktisk. Jeg kan sådan set bedst selv lide den der. Og så kan du selvfølgelig lave kromhjul, hvis man har lyst til det, men problemet er bare, at vægten herinde, den farver desværre ikke med, når det er sådan nogle farver, vi snakker om. Men hopper man over i sort, de her kromfarver, det kan I se, det kan vægten ikke rigtig finde ud af. Så hvis man vil have kromfald på, jamen, så er man nødt til at bevare dem i uden vægt. Men vi kan også bare tage sort, det synes jeg faktisk er rigtig frækt til den her. Den prøver vi også lige at købe en gang. Og så hopper vi lige op til shoppen en gang og kigger på den, når den er færdig med låt der. Det var ikke den traktor der, men den holder så ved siden af jo. Og der er også lidt gejl inde i her, der er gulvtæppe i, og der er bord i med noget cola og noget værk på. Vi prøver at starte den. Lyden den er så ikke den samme, fordi det kunne jeg ikke trække med over. Lyden der er noget anderledes. Men den ryger også lidt ekstra, ikke sort, men der kommer lidt ekstra røg ud af den, kan I se. Og hvis vi tænder lyset her, kan I se, der er nogle dioder bagpå der, og noget foran her. Den er så ikke lavet med den her konfiguration. Der er også lidt rødt lys ind i kabinen, kan I se. Og tonede ruder. De ruder her, de er så godt nok også tonede indenfra, men ikke helt vildt. Men det er bare en direkte konvertering fra 19 til 22. Og den tænker jeg, den skulle I have med her i... Og den her, den kommer der ikke link til under videoen, der skal I ind på Discorden og downloade.
Men igen, hvis I vil se noget mere sådan noget her, så hvad hedder det? Så giv videoen her et like. Skriv en kommentar eller et eller andet, hvad det nu lige passer ind. Men ja, det var hvad jeg havde til jer. Jeg håber, at det er noget, I kan bruge. Og så må I have det godt, indtil vi ses igen. Hej med jer!